Og velkommen endnu en gang til Peter Rasmussens YouTube-kanal. I dag der skal vi så spille et spil. Det er sådan set også et... det er sådan set et spil, jeg sagde, jeg ikke gad at spille mere. Men efter jeg synes, at geometri der, vi lavede så mange videoer endnu, så... Jeg synes, at nu skal vi da komme. Vi skruer lige lidt. Nå, så nu synes jeg da, at vi skal komme tilbage til det spil. Endnu en gang. Heyday. Ja, jeg synes lige, at vi skulle prøve at spille Heyday igen. Fordi der var mange af mine venner, der er glade over, at jeg har stoppet med at lave videoer med det, så... Så lad os da bare komme i gang med det. Til lige nogen, der har købt af mig her. Lige sæt. Nogle gulerødder til salg. Se hvad der er kommet der. Det er sådan en besked. Det er mine venner. Det der, det er simpelthen, det er snestet. Men... Ja. Så... Det synes jeg, vi skulle spille lige... Prøve at spille igen. Når nu der var så mange, der synes, at det var sjovt. At se mig spille. Så, nu er der nogen, der har købt af mig igen. Så lad os lige få høst nogle gulerødder her. Sådan. Vi mangler lige det her. Så lad os lige få plantet igen. Sådan. Nu har jeg lige fået en kunde, hvad hun har. Hun har det der. Men nej. Lige høst her igen fra mine piger. Ja, og som vi nok ser, nu har jeg fået nogle flere af dem her. De koster så heller ikke penge. De koster 2 diamanter. Nu er der nogen, der har købt simpelthen af mig igen. Så... Se der. Der er men sandt også en gave. Jeg har endda fået en gave også. Så... Ja. Min hateby. Den ser så sådan her ud lige nu. En masse juleting, sådan der har kostet diamanter, den har kostet 14, 5 og 2 og 2 og sådan. Så jeg vælter min iPad lige. Så det er sådan fedt. Det skulle jeg så prøve at spille igen. Så det ser jeg også okay til, at jeg gerne vil prøve, men nu synes jeg ikke, at vi har den skulle blive længere, så se bare. Ses, folkens. Hej.